Ej, det er nok en meget god idé, at lukke ned for forlysten. Det er nok en god idé, at lukke ned for forlysten. Kan vi se, når den bliver rappet? Det er jo ingenting i forhold til noget af det, du kan se. Ej, det ser noget for. Dårlig. Jeg er ikke sådan. No.
har lukket. Kan I komme ud?